Canon EOS 5D Mark III er et top-professionelt spejlfliskamera, typisk henvendt til portrætfotografer, bryllupsfotografer, natur, arkitektur og den slags fotografer, hvor der ikke er behov for sådan ekstreme hastigheder eller ekstreme behov. Dermed ikke sagt, at kameraet ikke er hårdfør, for det er det. Det er vejrforsejlet efter alle kunstens regler. Det er udstyret med en billedsensor i det, der hedder full frame format, som er på 22 millioner pixels. Den kan tage 6 billeder i sekundet, har et super avanceret fokuseringssystem og kan skrue ISO-værdien helt op til 100 og 2400 ISO, hvilket er ganske imponerende. Hvis vi kigger på layoutet af knapperne og funktionerne på kameraet, så er det nærmest det, man kalder en Canon Classic. Det skal forstås på den måde, at Canon er om nogen kameraproducent ekspert i at lave brugervenlige kameraer. Knapperne på kameraet sidder let tilgængelige. De har flere forskellige funktioner, som gør det let at lave forskellige indstillinger med kameraet. Det vil jeg komme til at vise lidt senere her i videoen. Hvis vi kigger på den ene side her, så herover der har man mulighed for at sætte RAM-kort i, og den tager både et CF-kort og også de små SD-kort. Og det er bare at sætte den ind. Der kan du vælge ind i kameraet, om den skal skyde de samme billeder på 2 forskellige kort som sikkerhed, eller RAW-filerne på den ene og JPG på den anden, eller der er sådan flere forskellige indstillinger, du kan vælge imellem. På den anden side herovre, der sidder nogle gummidæksler, og herinde bagved, der har du mulighed for at tilslutte en trådløser, altså en fjernudløser. Der er PC-stik til flashanlæg. Der er et mikrofonindgang, sådan så du kan få ekstern mikrofonlyd ind. I det andet gummidæksel, som sidder her, der er der så mulighed for, at du kan tage høretelefoner på, så du kan høre, hvad det er for en lyd, du får på din videooptagelse. Der er USB 2 tilslutning, og der er HDMI Mini. Og HDMI Mini kører ud med en 4.2.2 komprimering, så det er en ret høj videokvalitet, du kan få ud den vej, og måske optage på en ekstern videorecorder. Kigger vi bag på kameraet, så er der selvfølgelig de klassiske drejhjul, og bagpå er det klassiske drejhjul. Og på toppen af kameraet, der er joystick, en stor skærm, som let og tydeligt at se, eller forholdsvis let og tydeligt at se selv i fuld solskin. Og på toppen af kameraet, der er funktionshjulet, og den er sat i med en lille lås, så når man trykker den, så kan man dreje rundt. Det betyder, at når man arbejder med kameraet, så kommer man ikke sådan uheldigvis lige til at slå til den. Kameraet har en grøn autofunktion, og det vil sige, at hvis der er kun en eller et par stykker i en familie, som interesserer sig rigtig meget for at fotografere, men resten ikke gør, jamen så kan alle stadig bruge kameraet, fordi at det er bare at sætte over på grøn auto, og så kan alle tage billeder med kameraet. Og dem, som så interesserer sig for foto, jamen de kan så arbejde med de mere avancerede indstillinger. Objektivet, jamen der kan du bruge alle Canons EF-objektiver. Du kan ikke bruge dem, som hedder EF-S, fordi det er til de kameraer, som har den lidt mindre billedsensor, altså det, man kalder en crop-faktor-kamera. Men du har selvfølgelig mulighed for at bruge alle Canons professionelle objektiver til kameraet. Til sidst, og ikke mindst hernede i bunden, der er mulighed for at sætte sit batteri ind i kameraet. Du kan også sætte det så tilbehørskøb, et kabel direkte, AC-kabel direkte, så du kører med strøm direkte fra strømnettet, specielt godt, hvis du skal arbejde med video. Til sidst oven på kameraet, så har du selvfølgelig mulighed for at sætte flash og de ting der, hvis du gerne vil arbejde med Canons flash-system. Hvis vi kigger på betjeningen af kameraet, både menuen og nogle af funktionerne, så altså når jeg trykker på nogle af de øverste knapper på kameraet, så går jeg direkte ind i den funktion, jeg gerne vil ændre. Og her med det øverste drejhjul kan jeg ændre i det her tilfælde fokuseringssystemet, og det nederste kan jeg ændre fremføringsmetoden, altså mange billeder kameraet skal tage i sekundet. Trykker jeg på en anden knap, så er jeg inde i lysmålingsmetoder og hvidbalanceindstillinger. Og dermed bare ved hjælp at trykke på en knap, så kan jeg altså lynhurtigt komme til at skifte forskellige indstillinger. En anden ting, som gør Canon unik, det er det, som hedder Q-knappen bag på kameraet. Når jeg trykker på den, så går jeg direkte ind i det her oversigtsbillede, som er normalvis bag på LCD-skærmen.
Og ved hjælp af joysticket, så kan jeg flytte funktion. Ved hjælp af piltasterne kan jeg ændre på indstillingerne. Jeg kan trykke Z-knappen for at komme ind, og så ændre på funktionen der. Altså hvis jeg skal eksempelvis se valgmulighederne, det kan være i den her nede, så kan jeg se, hvilken valgmulighed det er, jeg har at ændre til. Det her, den måde at arbejde med kameraet på, gør det meget let, specielt for ikke så trænede fotografer at arbejde med kameraet, fordi man får lynhurtigt et godt overblik over kameraets mange forskellige indstillinger, og de indstillinger, man venter på, jamen det er nemt lige at gå ind og gøre det på den her måde. En af de ting, som jeg er helt vild med det her kamera, det er muligheden for custom setting. Rundt omkring på kameraet er en masse forskellige knapper, og alt efter hvilken knap det er, jeg skifter til, så kan jeg sådan se på kameraet, hvad det er for en knap, jeg har mulighed for at lave ændringer i. Jeg kan trykke på knappen Set, og så kan jeg gå ind og se, hvilken valgmuligheder, altså jeg kan programmere en af alle de her funktioner ind lige præcis i den her knap på kameraet. Og det betyder, at jeg kan sætte kameraet op fuldstændig, så det passer til mig som fotograf, den måde, jeg arbejder med mit kamera og i forhold til den type motiver, der jeg fotograferer. Det er virkelig noget, der er et fantastisk værktøj. Hvis vi kigger ind i menuen, så er der de forskellige fanblade her, og normalt så har det været sådan, der har bare været nogle fanblade i den tidligere model. Nu er der fanblade med underfanblade, og det er fordi, der er simpelthen kommet så mange funktioner i EOS5D Mark III'eren, så det har været nødvendigt. Der har Canons ingeniører så tænkt sig meget godt om, fordi ved hjælp af at trykke på Q-knappen, så kan jeg bare springe fra det ene fanblad til det andet lynhurtigt, og dermed så kan jeg faktisk betjene kameraet hurtigere, end jeg kunne med de gamle modeller. Ved det bagerste drejehjul, så kan jeg bare køre op og ned i de forskellige funktioner, og ellers så er der masser af funktioner og parametre at kunne indstille på. Her er blandt andet det helt fantastiske fokuseringssystem, hvor du kan tilpasse fokuseringssystemet fuldstændig til den type motiv, altså det bevægelsesmønster, et motiv har. Det gør, at det her fokuseringssystem kan tracke hvilket som helst form for motiv, og du kan jo næsten altid være sikker på at få knivskarpe billeder. Og ellers er der masser af indstillingsmuligheder i forhold til fokuseringssystemet. Du kan aktivere og deaktivere forskellige fokuseringsmetoder og systemer og punkter og så videre. Kommer til at vise lige om lidt. Der er den blå menu, som typisk handler om forvisning af billederne. Der er den gule for opsætningen af kameraet, dansk menu. Der er andre opsætninger, brugeropsætninger, der du kan programmere kameraet med de indstillinger, du godt kan lide at arbejde med. Gemme det som en indstilling inde i kameraet, og det vil du gøre op til 3 forskellige programindstillinger, og så kan du lynhurtigt skifte imellem dem, og dermed så kan du eksempelvis programmere kameraet til at arbejde indendørs og udendørs, og så kan du lynhurtigt skifte indstillingerne på den måde. Super fantastisk smart. Der er custom setting, hvor du igen kan sætte kameraet op på alverdens forskellige måder. I den video, jeg har lavet omkring lige præcis det her kamera, hvor jeg går igennem det fra A til Z, der bruger jeg lige knap 5,5 timer på at gå hele kameraet igennem. Så det fortæller lidt om, at det er et kamera, som har ufattelig mange funktioner og indstillingsmuligheder. Til sidst så er der så den grønne menu, som du kan programmere op fuldstændig som du gerne vil have det, så du altid har lige de funktioner ved hånden, som du foretrækker at arbejde med. Hvis vi kigger på, som det sidste her, på fokuseringssystemet, så er der mulighed for at vælge imellem mange forskellige fokuseringssystemer. Det her det er et fokuspunkt, som jeg så kan ændre på. Skal jeg lige ud af den igen her. Skifte fokuspunkt. Jeg kan gøre det her. Her kan skifte zone, du kan se, at den skifter her. Større område, igen større område, og til sidst, hvor det er kameraet, som selv vælger, hvilket fokuseringspunkt det er, der skal arbejdes med. Og det her, det gør altså, at du kan tilpasse kameraet og hele fokuseringssystemet fuldstændig i forhold til den type motiv, der du fotograferer. Så for lige her til sidst at summere op, så er Canon EOS 5D Mark III et fantastisk kamera. Både når der er meget lys, men også når der er lidt lys. Det er et kamera, som egner sig rigtig godt til at lave portrætter, produktfotograferinger, landskabs- og arkitektur, altså i det hele taget typer fotografi, hvor det hele ikke går fantastisk stærkt.
du kan sagtens lave actionbilleder med 6 billeder i sekundet og et super avanceret fokuseringssystem, så kan det være langt hen ad vejen rigtig godt til action også. Men det bliver lige på det punkt overgået af storebroren i EOS1 DX'eren eller EOS 7D Mark II.